7. I det konservative land Iran, der er det både forbudt at være homoseksuel, og for eksempel også dildoer er ulovlige, men til gengæld så er det tilladt at blive, eller der er mange, der får en kønsskifteoperation. Iran er faktisk det land i verden lige efter Thailand, hvor der bliver foretaget flest kønsskifteoperationer, i hvert fald ifølge en ny dokumentarfilm, som du har lavet. Manoush Parve, godmorgen. Godmorgen. Du har lavet en dokumentarfilm, den hedder Et glimt af seksualiteten i Iran. Ja. Og den omtales sådan i beskrivelsen af filmen som en guerillaaktivistisk rejse ind i Teherans underliv. Ja. Vil du ikke fortælle, hvorfor du tog afsted på den her rejse for at undersøge seksualitet i Iran? Jamen altså, efter min allerførste film, som jeg lavede om seksualitet, der havde jeg sådan set besluttet mig for at lave en mere, en mere åben dokumentar, som kunne vinkle emnet seksualitet på en lidt friere måde, hvilket jo er lidt svært uden pressestyrets tilladelse, eller faktisk ikke det svært, det var faktisk ret umuligt. Men så havde jeg lavet de her optagelser, og i anledning af festivalen Iran Nu, som jeg er rigtig glad for, fordi den ligesom giver os mulighed for at komme frem med vores små udfoldelser, så tænkte jeg, så kunne jeg gøre den færdig. Og så tog jeg til Iran og gjorde den færdig simpelthen. Så optagelserne er nye, men det var et projekt, jeg skød i gang for mange år tilbage. Så har jeg bare optaget nogle nye scener, kan man så sige. Mm. Og altså, i filmen får man at vide, at Iran, det er det land lige efter Thailand, hvor folk får foretaget flest kønsskifteoperationer. Ja. Hvordan, jeg skulle nærmest til at spørge, altså, hvad bygger du det på, eller hvordan er du kommet frem til det? Altså, der er jo nogle undersøgelser, som ligesom bekræfter det her. Så er det så, ud over det, så er jeg jo så seksolog og tager en kandidat nu i Aalborg, men jeg arbejder faktisk halvdelen af måneden i Teheran, og så den anden halvdel holder jeg foredrag og underviser i Danmark. Og det der så er, det er, at jeg er så heldig at have min baggrund, altså min faglige baggrund, til at kunne sidde i en klinik i Teheran, og det er jo så ikke med til ligesom at bekræfte det her med, at vi ligger på en anden plads. Det viser undersøgelserne. Men det jeg kan konstatere, det er, at der bliver foretaget i gennemsnittet 2 kønsskifteoperationer dagligt alene på den klinik, som jeg sidder. Og er det lovligt at få foretaget en kønsskifteoperation i Iran? Ja, ja. Og grunden til at spørge om det, det er fordi, at jeg tænker, der er så meget andet omkring sex, der er ulovligt i Iran. Altså bare dildoer er ulovlige og homoseksualitet. Hvordan kan det være lige det her så er lovligt, tænker du? Det er fordi, at Ayatollah Khomeini i sin tid efter revolutionen havde magten eller sad i regimet, så var det, at han lovliggjorde det ud fra ulovlighederne. Det lyder meget underligt, men fordi homoseksualitet er ulovligt og strafbart og kan straffes med henrettelser, så gjorde han det, at han rent faktisk lavede det her som en udvej til at lovliggøre i gåseøjne en homoseksualitet blandt andet, fordi han ikke er, de ikke anerkender homoseksualitet og ser det som en sygdom, så stempler man de her minoriteter som syge. Og ergo, så skal de i behandling, og hvis de ikke kan, igen i gåseøjne, kureres, så gør man det, at man simpelthen tilbyder dem økonomisk støtte til at få foretaget en kønsskifteoperation. Fordi så har de valgt et køn. Det lyder helt underligt, jeg ved det godt, men det er det. Men altså, bare fordi, det er også en mærkelig tankegang, fordi bare fordi man er homoseksuel, betyder det jo overhovedet ikke, at man nødvendigvis gerne vil skifte køn. Nej, lige præcis. Lige nøjagtigt. Og det er der, problemet er. Det er det, ja, jeg arbejder med. Men det er præcis den tankegang, der er bag lovgivningen, og det er så sådan, derfor, at det er til grund for, at det stadig er sådan i dag, at man kan gøre det. Men hvad siger de mest muslimske konservative præster i Teheran eller i Iran til, at man kan få foretaget en kønsskifteoperation, og så mange får gjort det? Jamen, de anerkender det jo, fordi de tænker, altså det, der er holdningen bag, er, at så har du valgt et køn. Så er du ikke i midten, kan man sige. Og det er der, de har et problem, at man er en mand og klæder sig ud som en kvinde, eller en kvinde, som, altså, de vil gerne have, at man med andre ord har valgt sit køn. Så ved man, hvor man står henad. Og så er det faktisk ikke, hvad kan man sige, nu taler vi fra deres optik, det er ikke mine ord, skal jeg lige understrege, men at så har man valgt sit ståsted. Rent seksuelt, rent kønsmæssigt. Okay, så det kan de hellere, altså de kan det kan man forholde sig nemmere til. Forholde sig til nogle bokse omkring, ja, at det der med samme køn, det dur ikke, men så kan, nej, du så skifte køn, og så kan du være sammen med
dit oprindelige gamle køn. Så ja, så er det ligesom ikke okay. Mænd og mænd sammen igen. Så er du blevet til en kvinde, så er det en kvinde og en mand. Ja. Så er du igen heteroseksuel. Vildt nok. Og hvad med, når du er på den klinik nede i Teheran? Altså, du bor dernede hver halve år? Nej, jeg er halvdelen af måneden. Halvdelen af måneden, ja, ja. Simpelthen. Okay. Ja, ja. Og du har også iranske rødder, tænker jeg, med dit efternavn. Ja. Ja. Dem, du møder i klinikken der, hvem er så det, som får foretaget deres kønsskifteoperationer? Det er vel ikke homoseksuelle, men bare folk, der gerne vil have skiftet. Ja, det er fuldstændig sindssygt, fordi der er fra skuespillere, fodboldspillere, altså det er alt fra kendte mennesker til ganske almindelige folk, som kommer og skal have konsultationer i at få foretaget en kønsskifteoperation. Men jeg tænker bare, hvis man er mand i Iran, hvorfor vil man så skifte køn til kvinde, som har så færre rettigheder og skal gå tildækket osv.? Det er et godt spørgsmål, for de fleste forestiller sig, at det faktisk er kvinder til mænd, fordi at mænd har større frihed og har det nemmere i det iranske samfund. Men det er det faktisk ikke. Der er så ikke nogen officielle undersøgelser lige præcis på det her fra selve Iran, for det er jo ikke meget for, man laver. Det bliver simpelthen ikke lavet. Men man kan lave sådan en, kvalitative undersøgelser selv, hvor man tager rundt og interviewer forskellige kirurger. Og der er det sådan, at det faktisk forholder sig sådan 50-50. Selvom man skulle forestille sig, at det er mest fra kvinder til mænd. Men det er faktisk 50-50, så det har ikke, hvis man er havnet i det forkerte krop, eller i hvert fald ikke altid det forkerte, for det er jo netop det rigtige krop, der gør, at de ikke vil være i det, fordi det er jo det, der skaber situationen. Men hvis man er havnet i det forkerte krop, så er det jo fuldstændig lige meget, hvad der kommer bagefter. Det kan jo godt være, at man får en mislykket kønsskifteoperation også, men der er mange, der bestiller buler til bukserne fra Europa for mig. Altså bare en strap-on, som jeg kunne sende til dem, så det ud fra bukserne kunne ligne, at de er mænd. Altså fordi det simpelthen er et ønske at kunne stå som det modsatte køn. Ikke? Den her klinik, hvor du så har været, kommer der også mange fra landene rundt omkring, altså til Teheran, for at få foretaget en kønsskifteoperation der, fordi det er lovligt? Ja. Der kommer mange fra resten af Mellemøsten, fordi det er ligesom er legalt i Iran. Og ja, det er også en af grundene til, at vi ligger så højt i statistikken. Manoush Parve, du er filminstruktør. Tusind tak, fordi du kom, og man kan altså se din dokumentarfilm Et glimt af seksualiteten i Iran. Den er premiere i morgen aften den 27. april i det, der hedder Cinemateket i København. Og du vil også være til stede der. Ja, vi vil tage imod dem med vin og snack kl. 16.20. Det lyder dejligt. Ja. Tak, fordi du kom. Selv tak. God dag. I lige måde.